Tredje etape fra Aarhus til Vejle er traditionen tro løbets kongeetappe, hvor klassementets absolute favoritter plejer at røre på sig. Rundstrækningen i Vejle med den frygtede Kidesvej bakke plejer at lave løbets største udskilning. I alt 181 km skal rytterne tilbagelægge. De første af dem skal køres i et regnvort Aarhus. Men regn eller sol, klassementsrytterne har ønskescenariet klar for kongeetappen. Jamen det er Holmer til Matti. Han er favorit til at vinde ind i Vejle. Han har gjort det før og gjort det sidste år. Og det har ham, jeg skal holde mig til, også i forhold til det samme klassement. Vi skal selvfølgelig bare sørge for, at der ikke kommer en stor gruppe afsted. Og, så skal vi forsøge at holde det hele samlet. I hvert fald favoritterne samlet inden Vejle-etappen. Og så er det egentlig bare op til mig derinde. En af Nicolai Vammens sidste pligter som borgmester er at sende en flok cykelryttere afsted. Det sker fra Bispetorv, præcis kl. 20 minutter over 12. På vej ud af Aarhus får rytterne lejlighed til at nyde Olafur Eliassons smukke installation på taget af Aros. Men så var det også slut med sightseeing for i dag. Allerede 8 km efter den reelle start kommer et udbrud af sted. 7 mand går i angreb, blandt dem 4 danskere. Martin Petersen fra Team Leopard Trek, Rasmus Guldhammer fra VPC Team Concordia Forsikring Himmerland, René Jørgensen fra Christina Watches Onphone og Team Post Danmarks Rolf Nyborg Broge. De har selskab af Romain Delalot fra Cofidis, Martin Fassure fra Team Type 1 Sanofi og Michael van Steyen fra Topsport Flanderen. De store stigninger ligger sidst på etappen, men allerede efter 24 km er det tid for dagens første Nets bakkespurt. Martin Petersen er hurtigst over stregen i Soaring, hvor forspringet til feltet ligger på godt 1,5 minut. Og meget mere bliver det ikke til i første omgang. Rabobank sætter et hårdt tempo i feltet, og det er der en god grund til. En af udbryderne, René Jørgensen, er nemlig kun 12 sekunder efter Mati Bressel i den samlede stilling, og dermed udgør angrebet en reel trussel for den gule førertrøje. Hvilket er mere, end man kan sige om Team Hests enlige repræsentant på etappen. I Silkeborg er forspringet dog vokset lidt til underkanten af 2 minutter. At Martin Petersen har et klart formål med at være med i udbruddet står klart ved anden bakkespurt lidt uden for laven. Her henter han igen 10 point til konkurrencen om at blive løbets bedste klatrer. I feltet er der fred og ingen fare, men dog pænt tempo, da rytterne passerer den vestlige ende af Mossø, en af Danmarks største. På årets Tour de France passerede rytterne alpelegenden Galibier 2 gange. På Post Danmark rundt er det Yding Skovhøj, der får æren af at være med 2 dage i træk. Sprinten her vindes af Martin Petersen, og vupti, så er Leopard Trek-rytteren i spidsen for bakkekonkurrencen. Feltet er stadig omkring 2 minutter bagefter. Hidtil har det været Mati Bressels Rabobank, der har taget det største slæb i feltet. Og det er det stadig, men nede bagved begynder Michael Mørkøvs Saxo Bank Sondgaard at positionere sig. Det indikerer, at udbrudets tid er ved at rinde ud. I Lund uden for Horsens er afstanden på godt 1 minut. Først efter 125 km er det tid for en Marbu pointspurt. Her er det en anden dansker, der træder frem. Rasmus Guldhammer tager de 5 point. I den festlige ramme i Uldum er der kun 6 ryttere tilbage i udbruddet. Få kilometer senere gælder det dagens sidste bakkespurt, og Martin Petersen gør rent bord med sin 4. sejr ud af 4 mulige og tager en sikker føring i bakkekonkurrencen med sig fra Grejsdalen. Men det var så også sidste gang, at udbruddet fik lov til at vise sig, for på et af etappens dramatiske højdepunkter bliver feltet samlet. Rasmus Guldhammer forsøger et sidste angreb hen over brostenene på Hopballegård, men feltet er kun få sekunder efter, da gårdspladsen passeres, og kort efter er der samling på tropperne. Og så gælder det Vejle. Tusinder har trodset regnen og er klar til et spektakulært cykelløb.
Allerede på første tur op ad Kidesvej med de berømte 21% stigning sker der noget. Først er Jakob Fuglsang i problemer, men han når alligevel at komme med i en favoritgruppe, der skiller sig ud. Da gruppen passerer målstregen for første gang, er det med Michael Rasmussen som forreste rytter. Rasmussen havde på forhånd udråbt det som sit store mål at vinde etappen til Vejle. På første runde er det dog André Steensen, der stikker fra, og Saxo Bank Sundgaard-rytteren får faktisk et fornuftigt hul. Men på anden tur på Kidesvej kommer der igen samling på favoritterne, og en større gruppe er samlet, da der køres ud på de sidste to omgange. Tredje gang er ikke kun lykkens gang, det er også afgørelsens. Og det er Jakob Fuglsang, der viser sig som den stærkeste blandt stærke. Fornemt rykker han fra og beviser, at hændelserne på første etape, hvor han tabte over halvandet minut ved Vadehavet, ikke er et udtryk for hans reelle styrke. Ved indgangen til sidste rundstrækning er forspringet på 7 sekunder til Fuglsangs fordel. Og Fuglsang er ikke til at hente. Sidste gang op ad Kidesvej nyder han folkets hyldest. Og han kan køre alene i mål til karrierens anden Post Danmark Rundt etappesejr i Vejle. På andenpladsen kommer Simon Gerrans 2 sekunder efter Fuglsang, mens en anden Leopard Trek-rytter, Daniele Benatti, bliver nummer 3 yderligere 9 sekunder efter. Matti Bressel bliver nummer 8, mens Michael Rasmussen ender nede som nummer 17. Fornem sejr til Fuglsang på en dag, hvor Team Leopard Trek virkelig dominerede i Post Danmark Rundt. Jakob Fuglsang viste sig som feltets bedste bakkerytter og kørte sig frem til sejr på løbets kongeetappe foran Gerrans og Benatti. Den gule førertrøje skiftede igen i dag ejermand. Simon Gerrans fra Australien fører nu i den samlede stilling foran Bressel, Benatti og Mørkøv. Bressel mistede godt nok den gule trøje, men kunne til gengæld glæde sig over, at han i morgen kan køre i løbets pointtrøje. På dagens etape var der mange bakkepoint på spil, og her samlede Martin Petersen fra Leopard Trek ind og overtog bakketrøjen. Ungdomstrøjen sidder igen i morgen på Bert-Jan Lindemann fra Vacansoleil.